Vi har simpelthen været så heldige i dag at få lov til at gå en dejlig tur med Carla Mikkelborg. Fordi Carla, hun står blandt andet bag brandet Monday Bliss, som vi her i Packwise bare beundrer virkelig, virkelig meget. Fordi du gør der nogle virkelig fine tiltag. Både på alle dine produktserier, men også nogle rigtig fine tanker omkring bæredygtighed. Så tak, fordi at du vil se os i dag, Carla. Ja. Så vil du ikke bare starte med at fortælle os lidt om, hvad er Monday Bliss? Jeg vil sige, at alt det her med bæredygtighed, jeg føler næsten, at det er den mindste ting af det, men det har alligevel været også en naturlig ting i det. Ja. Fordi at Monday er skabt altså ud fra den her idé fra min side om, at jeg vil gerne give folk en god start på dagen. Ja. Og det er ligegyldigt hvilken dag i virkeligheden det er, men mandag er oplagt, fordi det er sådan lidt en fresh beginning. Og hvis man gerne vil det, så skal man jo også give folk et liv. Altså, det dur ikke, man nedbryder hele jordkloden, hvis man har det som en vision. Men så er der selvfølgelig også en masse andre ting, der spiller ind, og det er jo pris, og det er muligheder også. Ja. Altså, hvad har jeg overhovedet mulighed for at kunne lave? Ja. Så der er også nogle gange nogle ting, der ikke har kunne lade sig gøre. Ja. Men jeg prøver så vidt muligt i Monday at leve op til min egen filosofi med at få lavet nogle ting, som jeg kan se mig selv i øjnene med. Ja. Så det er sådan, jeg har ikke hardcore gået efter at lave et bæredygtigt brand. 100 hele vejen igennem. Nej. Men jeg går efter at gøre det i alle de muligheder, der er. Ja. Og der er blandt andet det her, som du også kontaktede mig omkring, det er, at jeg lavede den her håndplejeserie med håndcreme og håndsæbe og opvaskesæbe, som man kan få i en æske, som man også kan bruge til at putte ting i bagefter. Ja. Og den her æske er også lavet på sådan en lækker måde, så den er flot, og altså sådan, at man gør faktisk indpakningen til ikke bare noget, man smider ud af vinduet lige efter man har modtaget tingene, men det er noget, man kan bruge til opbevaring. Ja. Så og så har jeg også lavet nogle ting, som ikke var særlig bæredygtige, hvor jeg også efterfølgende faktisk har måttet erkende, at det tror jeg ikke, jeg vil fortsætte med. Okay. Jamen fordi, at jeg bare sådan... Nogle gange lader man sig rive lidt med af nogle gode idéer. Jeg har blandt andet lavet det her sportstøj. Yeah. Og jeg elsker jo selv at dyrke motion, og det er jo derfor, jeg tænkte, jeg vil gøre det. Yeah. Men så synes jeg også samtidig, altså der er sådan et kæmpe varelager i alle mulige størrelser. Og jeg er alligevel en lidt lille virksomhed, så jeg har ikke altid lige mulighederne for at få pushet det hele ud, så alt bliver solgt. Nej. Og så går der noget til spilde, og det hader jeg. Yeah. Jeg kan slet ikke klare tanken om, at der går noget til spilde. Jeg spiser altid alt mad i køleskabet, ikke? Jo. Så jeg tror, at jeg har i hvert fald blevet mere og mere sådan keen on. Altså, jeg vil kun lave nogle ting, som er evergreens, som ikke går af mode, og som ikke nødvendigvis kræver, at man skal have alt de ekstra small, alle mulige størrelser. Og det er også derfor mine morgenkåber, dem laver jeg i small medium og large extra large. Okay. Fordi det simpelthen giver mig en større mulighed for at komme af med varerne. Ja, det giver rigtig god mening. Så det ikke brænder ind. Og det er jo allerede en meget bæredygtig grundværdi, du har. Ja, men det er bare sådan, da du skrev, så var jeg bare sådan lidt, jamen det er jo ikke engang rigtig noget, jeg har sådan tænkt over, at jeg vil være bæredygtig. Nej. Men jeg tager nogle valg, åbenbart. Ja, det gør du. Ja. Og det er egentlig bare sådan, jeg synes, man burde tænke. Ja. Og også, måske gør jeg det også i forhold til kvalitet, hvor jeg for eksempel får lavet mine aromaolier i Danmark, fordi jeg ved, at der er så høje standarder for, hvis noget er økologisk, så er det økologisk. Og jeg har kun økologiske essentielle olier i, ikke? Ja. Og hvis jeg havde fået lavet det i Kina, så ville jeg nok være lidt nervøs. Ja, det forstår jeg godt. Ja, så der går du bare heller ikke på kompromis med kvaliteten. Og de er skide dyre i indkøb, men jeg ved også bare, at det er i orden. Ja. Ja. Og det kan jeg bare mærke, at sådan, mit drive er i virkeligheden at lave nogle ting, som jeg selv kan stå indenfor. Ja. Og det kan godt være nogle gange netop det med tøjet, at så var det ikke alligevel helt noget, jeg kunne stå indenfor. Så laver jeg ikke det. Nej, det er det samme, man lærte det. Retter man ind. Ja. Og så en anden ting, jeg også vil sige, det var, at de mærker, som går hardcore efter at være bæredygtige, og som bruger det meget i deres markedsføring, de får jo på puklen, fordi
at det bliver lige pludselig en altså det bliver et salgsgreb frem, i stedet for at det bare bliver en naturlig ting. Ja. Og det synes jeg selvfølgelig er forståeligt nok, fordi alle virksomheder har brug for at tjene penge. Hvis man kan få nogle billige point, som ikke er billige, men i hvert fald nogle point på den front, så kan jeg godt forstå det. Men det tør jeg slet ikke bevæge mig ud i, fordi jeg ved, der er huller i osten. Ja. Jeg ved, jeg ikke er 100% bæredygtig. Også i det hele taget bare fordi jeg producerer ting. Ja. Det er ikke bæredygtigt. Det er bæredygtigt at genbruge. That's it. Ja. Og derfor vil jeg ikke slå mig frem som en, der gør det. Men jeg tror bare, at min naturlige tankegang er, lad os bruge de ressourcer, vi har, og også netop få lavet tingene i Danmark, få lavet det i Europa, så vi ikke også skal til at betale og bruge ressourcer på at få det hele fragtet fra Kina. Ja. Det er jo en rigtig, rigtig god pointe. Jeg tror også, altså det er jo farligt at begive sig ud på den vej der, hvor man brander sig hårdt på at være bæredygtigt, fordi der er ikke nogen af os, der er perfekte. Altså, men man gør, hvad man kan, og du gør om nogen, hvad du kan. Så, og det er jo også meget sjovt at høre dig fortælle om det, fordi der er jo så tydeligvis nogle principper, som du ikke har taget bevidst, men det er bare en del af dit værdisæt, som du bare har ført med ind i din virksomhed, som så faktisk fører til, at du faktisk tager nogle rigtig bæredygtige valg i de produkter, du så sælger, ikke? Men jeg kan heller ikke lade være med at tænke på, at dem, som så har promoveret sig som at være bæredygtige, jeg synes faktisk også, man skal, selvom de ikke er helt fejlfrie, så synes jeg også, at mange af dem har været med til at sætte fokus på det. Ja. Og det er også bare ærgerligt, at de så skal have på puklen for ikke at være perfekte, i stedet for at få ros for, at de sådan set har gjort en masse tiltag. Og no matter what, hvor bæredygtige de nu engang har været, så har de i hvert fald gjort nogle valg. Ja. Og der tror jeg bare, at min tilgang til det et eller andet sted er bare, at jeg synes, at vi skal blive bedre til at klappe hinanden, cheer hinanden op, i stedet for hele tiden at være så forhippet på, at man skal finde fejl ved hinanden. Og sådan rigtig, haha, jeg tænkte det nok. I var ikke perfekte. Nej, det er vi ikke, og er du det? Altså, sorterer du alt dit affald, eller hvad? Jamen, det er så rigtigt. Altså, når der i det mindste er nogen, der prøver at gøre det, så må vi sgu også rose hinanden for det. Og det er jo faktisk også lidt den her programserie skal gøre. Altså, vi skal sætte fokus på de virksomheder og de mennesker, som faktisk gør noget. Som træffer nogle valg, fordi der bliver gjort nogle ting. Og så går du ud og laver sådan en, som den her Monday Bliss-æske, som du designer helt bevidst til at kunne indgå i andre ting. Så du siger til dine kunder, I kan bruge dem til det her først, men når I er færdige med det, så kan I også bruge dem sådan her. Og det synes vi bare er en så fin måde at tænke det på. Ja, det er jeg glad for. Hvordan kom du frem til de idéer, som du så har indført? Jamen altså, den første ting, jeg lavede, det var faktisk en morgenkåbe til vinterbadning. Ja. Og det er fordi, at vinterbadning er nok en af de mest hurtige, effektive ting fra, at måske hvis man er ked af noget, til at man kan løfte sin egen energi og lige pludselig få endorfiner i kroppen for det første. Det får man, når man har været i koldt vand. Men faktisk også den her yay-følelse efter, at man har gjort noget, hvor at kroppen siger jo, don't do it! Hvis du hopper ned i det vand, så dør du. Ja. Og så overvinder man sig selv, og så viser man sig selv, jeg kan mere, end jeg troede. Ja. Og det giver på længere sigt selvtillid. Ja. Tillid til selvet. Så jeg lavede den her morgenkåbe, fordi jeg tænkte, det her det er virkelig et vigtigt produkt. Og den vigtige, eller man kan sige, produktet i sig selv er ikke sådan crucial, men det er i hvert fald med til at nudge folk i en retning, som jeg ved virker. Yeah. Og det er lidt det, som alle mine produkter har en essens i. At det handler om at få en god start. Yeah. Noget, du kan gøre for dig selv. Yeah. Og det har så bare sprunget en masse produkter ud derfra med min aromalampe. Og nu har jeg lavet en kop, der kommer lige om lidt, hvor der står Actually, life is beautiful, and I have time. Står det på koppen? Det står på koppen, og jeg har skrevet det i hånden. Ej, hvor fint. Ja. Men sådan, og det får jeg lavet i Portugal begge dele. På et lille keramikværksted, jeg selv har været hen og finde. Ej, men det er også det, der er meget kærlighed i det. Yeah. Og så føler jeg på en måde, det giver mening at lave ting. Yeah. Fordi hvis jeg bare købte noget og satte mit logo bagpå, og måske tjene en masse penge på det, fordi jeg også proppede en masse penge i
paid advertisement osv., så kunne jeg sikkert blive rig. Men hvad vil det egentlig give mig? Altså sådan, hvad er mit why i det? Der er ikke rigtig noget why i det, synes jeg. Andet end man bare siger, at jeg vil bare gerne tjene nogle penge. Ja. Og det vil jeg egentlig ikke bare. Nej. Altså jeg vil egentlig gerne producere noget, som hjælper folk. Ja. Og som jeg selv bruger. Det er så fint, fordi er det ikke rigtigt forstået, at Monday Bliss er jo på en eller anden måde blevet skabt i forbindelse med din egen selvudviklingsrejse? Jo. Og så har du mærket et eller andet behov for at hjælpe andre på vej også? Ja, altså jeg vil sige, faktisk fra dengang jeg var YouTuber også, Ja. der lavede jeg jo videoer om dit og dat, lagde make-up og alt muligt, men jeg sluttede altid af med at sige, sådan at folk kunne sige det med mig, så sagde jeg elsker mig selv, og giver slip i behovet for at sammenligne mig selv med andre. Ja. Men det var sådan en lille mantra, som jeg ved, at der var mange, der sådan så med for lige at få den der opløftende med. Og så sad de, ved jeg, at mange sad og sagde det til sig selv, når de ser videoen. Ja. Og allerede dengang, der kunne jeg bare mærke, at det er det her, der giver mig glæde. Altså det er det her, der giver mig energi. At kunne dele det, frem for at det skal være, at man bare tjener en masse penge. Og, altså, fordi det kan enhver idiot jo gøre et eller andet sted. Ja. Men jeg har mere på hjerte. Der er mere bag. Der er mere bag. Og så, så alle de produkter, og også min taknemmelighedsdagbog, som jeg også får produceret i Danmark faktisk. Det var også fordi, jeg fandt ud af, at når man retter fokus på det, man har, og man er glad for, så kommer man til at få meget mere af det. Man kommer til at opdage alt det gode frem for alle de mangler. Igen det der huller i osten. De her mennesker, der trykker andre ned, de burde begynde at skrive taknemmelighedsdagbog. Fordi så får man vendt tingene på en anden måde. Ja, det råder hermed givet videre. Ja, så mine øjenmasker, dem får jeg ikke lavet i Danmark, fordi de bliver faktisk lavet i Kina. Ja. Men det er også fordi, at de er skide gode til det. Og de er så gode, de der øjenmasker. Altså det er det virkelig. Og jeg får det lavet gennem nogle danskere, jeg så kender, som kender den her fabrik og sådan noget. Ikke? Så på den måde føler jeg, at jeg har meget godt styr på produktionen i det, og ved, at det er ordentlige forhold. Og det virker som om, det er meget vigtigt for dig at undersøge til bunds, hvor du får tingene produceret. Det er det også. Ja. Men det er jo også fordi, man sætter røven i klaskehøjde. Især når man er influencer, men også bare når man er producent. Ja. Fordi folk har en mening om det. Og især hvis man siger noget, der måske ikke er helt rigtigt, så kan folk virkelig føle sig snydt. Ja. Og det forstår jeg godt. Det duer ikke. Altså man skal have sine facts på plads. Ja. Og også for at kunne se sig selv i øjnene. Ja, det er jo et eller andet sted rimelig fair, at forbrugeren forventer det. Det er det da. Men det sætter jo selvfølgelig nogle krav til dig. Ja. Men altså, jeg prøver heller ikke, det er igen det der med, jeg prøver ikke at promovere mig selv som at være bæredygtig, fordi det er jeg ikke. Altså, jeg har som sagt både ting fra Kina, og jeg har også nogle fra Danmark, men jeg producerer ergo ikke bæredygtigt. Nej. Så det har jeg ikke tænkt mig, men jeg er sådan en, der bruger, hvad jeg har, og ikke sådan producerer sådan noget sæson for eksempel. Det har jeg slet ikke noget af. Jeg har kun varer, som altid vil kunne blive solgt. Der kan du bare se. Ja. Endnu en ting. I én farve. I én farve? Jeg bruger kun beige. Ja. Indtil videre. Det har jeg godt lagt mærke til. Ja. Hvad skyldes det? Jamen jeg ved det ikke. Jeg tror bare, mit hjem er også meget beige og lyst. Ja. Og det er som om, lige snart der kommer nogle farver derind, så er det også nogle, jeg kan blive lidt træt af. Okay. Og netop hvis man gerne vil have noget, der er sådan lidt evergreen. Ja. Så hvis du begynder at gå med sådan, at pink er moderne, ja. Men det er det så ikke lige næste måned. Nej. Og der tror jeg bare, at jeg har tænkt, jeg vil gerne lave nogle ting, som man altid kan mix and match. Ja. Og som passer ind i de fleste hjem, og som giver noget ro. Ja. Jeg føler også, beige er sådan en afslappende farve for øjet. Ja, det er meget minimalistisk og rent og æstetisk det hele. Ja, og sådan nordisk design er nok det, som har været min agenda med det. Og det var jo også det med morgenkåben, der var mit første produkt. At jeg tænkte, hold op, jeg synes godt nok, der er mange, der laver morgenkåber, der er grimme. Ja.
Altså, hvad skal... Nej, jeg skal ikke have en pink militær... med frunser. Alt muligt mærke på. Og alt, nej. Bare giv mig noget simpelt lækkert, som jeg godt kan lide at se på. Ja. Og jeg har også lavet noget sengetøj, som er faktisk økologisk bomuld. Det er også en sjov historie, fordi jeg var bare sådan, jeg vil gerne have noget økologisk bomuld, vasket bomuld, så det er blødt. Ja. Hvor kan jeg få det lavet? Ja. Så prøvede jeg at høre dem i Tyrkiet, som laver mine morgenkåber. De kunne godt lave det, men det var afsindigt dyrt. Okay. Helt vildt. Men så havde de så en anden producent i Indien, hvor åbenbart er inderne sindssygt dygtige til økologisk bomuld. Ja. Og så endte jeg med at få lavet det der. Ej, og det er jo lidt sådan paradoksalt, fordi der står jo økologisk bomuld på, så alle tænker, wow, det er mega bæredygtigt, og hvor er det fedt. Men det er jo fra Indien, frem for Tyrkiet. Ja. Så på den måde er det jo ikke bæredygtigt, fordi det kommer langt væk fra. Ja. Og det er jo sådan nogle overvejelser, hvor jeg også som producent har skulle være ude i at vurdere, er det så det værd at kunne skrive, at det er økologisk. Men det har jeg så valgt at gå med, fordi at det er noget, man sover med og har på. Og der synes jeg bare, det er vigtigt, at man så bruger nogle stoffer, som er rene. Ja. Og det er det. Det er det. Det er det. Så det har jeg så prioriteret. Ja, men jeg kunne godt have prioriteret, at det var endnu mere bæredygtigt, at det var fra nærmiljøet. Men altså, så havde prisen også været endnu højere, og det havde ikke engang været økologisk. Nej. Så det er sådan nogle der ting, hvor man som forbruger godt nogle gange kan blive vildledt lidt, og tro, at man er rigtig bæredygtig, men så finde ud af, at okay, det er økologisk, men det kommer fra et andet land, langt væk fra. Så jeg tror, ligesom jeg selv gør i min produktion, at man som forbruger, og så skal man også lige tænke sig godt op. Ja. Og så tænke, hvis det her koster meget, meget mindre end så meget andet, kan det så virkelig være så rent og fint som det er? Altså, det koster altså. Ja. Så man kan nok godt skrive sig bag øret, at hvis man gerne vil være bæredygtig, så koster kvalitet mere. Det gør det bare. Så du som forbruger har et kæmpe ansvar også. Ja. For at også producenter kan slippe afsted med at tage de her rigtige valg. Det synes jeg er vi har alle sammen, Vi har alle sammen et ansvar jo. Det er ikke kun dig. Ansvar, nej. Netop. Så det, og når jeg er så en anden sjov ting. Da jeg skulle lave det der håndsæbe, håndcreme og så videre, så det har jeg også fået produceret i Danmark. Okay. Ja, og der viser det sig så, at man skal betale 15-16.000 per label, man køber. Altså det her med, om det er Svanemærket eller astma-allergimærket osv. Okay. Og jeg vil gerne have dem alle sammen, men jeg kunne ikke få Svanemærket, fordi at min emballage, den har, jeg har printet direkte på emballagen mit logo. Ja. Og det skal ligesom være aftalt, det skal være klistermærke. Ja. Men selve indholdet var jo godkendt til begge dele, ikke? Men så endte jeg med kun at kunne få det her astma-allergimærke på. Ja. Og det synes jeg også er værd at vide som forbruger, at nogle gange er produkterne faktisk kvalificeret til de her mærker, men producenten har enten måske lige fejlet på et lille punkt, eller ikke haft råd, fordi det er dyrt. Det er hundedyrt at få de her mærkater på sine produkter. Ja. Så det er også en lidt mærkelig ting. Altså man kan godt sige, jo, jeg forstår godt, at det skal koste noget, fordi de skal jo sidde og teste. De skal også betales for at kunne stå inden for deres mærkat, ikke? Men man tænker også bare, der er mange nye producenter, der ikke har råd, ikke? Ja, det er mange penge oven i alt det andet, man også skal oven i alle de andre udgifter. Det er nemlig det, og man ved ikke altid, sælger det overhovedet, eller er det her bare mig, der er løbet afsted med en eller anden fjollet idé? Ja. Men det er virkelig også en fin pointe, fordi du har jo faktisk udviklet et produkt, som er så godt, som faktisk er godt nok til Svanemærket. Ja. Men det er et skide klistermærke, der skiller vandene. Det har ikke noget med dit produkt at gøre. Ja. Ja. Det er så ærgerligt, fordi jeg synes nemlig, at Svanemærket er sindssygt godt. Ja. Og jeg har altid selv købt efter det. Ja. Og vil gerne have haft det på. Men jeg synes bare, emballagen, det ser bare fedt ud, at det er printet direkte på. Den er flot. Så måtte jeg gå med det. Okay. Og det er igen alle de der overvejelser, man gør sig som producent. Ja, og hvad vejer højst og sådan noget. Ja. Det må være svært nogle gange. Altså også den der med, skal jeg
så gå med, at det er lokalt produceret, men at det koster en bondegård, så ingen kan købe det? Eller skal jeg prøve med en anden producent? Ja. Så jeg ikke får alle kvalifikationerne i orden, men så får jeg noget andet, og folk kan købe det. Det er det. Det må også være svært nogle gange. Det er lidt svært, men jeg synes, jeg som producent bliver klogere og klogere på, hvad er det egentlig, hvad er markedet klar til. Ja. Og jeg må bare sige, de er sgu ikke klar på at betale. Nej. Det er de altså bare ikke, og det er jeg heller ikke selv, så det er ikke fordi, jeg peger fingre. Nej. Hvis noget er lagersalg et eller andet, så fuldstændig så bliver alt sundt. Ja. Og det forstår jeg godt, fordi sådan er jeg jo også selv. Ja, jeg er der altså også. Ja, helt ærligt. Og ved du hvad, jeg synes bare, det er ærlig snak, og det er fair nok. Ja. Men det er jo også bare desværre, det problemet er. Ja. At vi er ikke helt klar på selv at gøre en forskel, men vi vil samtidig gerne have, at dem, der producerer, skal være flawless. Ja. Det er lidt... Og man vil også gerne kunne sige som forbruger, at jeg er den der type der, som køber alt økologisk og køber alt i bedste kvaliteter. Jeg har kun bomuld i mit klædeskab i hvert fald. Og ikke noget polyester. Men det kan vi ikke. I hvert fald ikke, når vi også gerne vil have de der fede tilbud der. Nej, det er det. Og jeg tror også bare, at man skal hverken være hård mod sig selv eller mod andre. Nej. Man skal bare gøre sit bedste. Ja. Og så synes jeg egentlig, man har klaret, så er man godt på vej. Ja. Og det er også det, jeg gør. Ja. Og retter ind, hvis der er noget, der ikke enten kan sælge, eller jeg kan gøre bedre. Ja. Det er en god pointe. Man skal bare gøre sit bedste. Det skal man. Og så skal man også være åben for, at nogle gange så har... Altså hvis man for eksempel får noget kritik, og så nogen siger, hey, det her er vist ikke helt rigtigt. Nå. Så i stedet for at gå i forsvar, så finde ud af, kan det gøres bedre? Ja. Og kan jeg få en anden producent? Eller være nysgerrig? Er det svært at have den indstilling, når det er sådan, det er jo også et eller andet sted dit hjertebarn? Ja, det er skidesvært, og man tager tingene personligt. Ja, det kan jeg godt forstå. Altså helt vildt. Ja. Og det er jo derfor, at jeg også prøver at gradere mig mod det ved netop at være så gennemsigtig som muligt. At sige, jamen prøv at høre, jeg står ikke her og siger, at det her redder verden, eller at jeg er så bæredygtig. Jeg gør bare mine små tiltag, hvad jeg er i stand til. Ja. Og så håber jeg, at det er en hjælp. Ja. Og at det kan noget for nogen. Ja. Det synes jeg er rigtig, rigtig fint. Tak. Ja. Og mega spændende også det, I laver. Jeg synes også, det er godt, at der netop bliver sat fokus på det. Ja. Og at der kommer nogle oplysende til forbrugerne. Ja, nemlig det. Fordi man står jo bare der og tænker, hvad kan jeg købe? Hvad kan jeg gøre selv? For det er ikke gennemskueligt. Nej, det er så svært at forstå, når man står derude. Ja. Også bare sådan ting med, hvordan skal jeg sortere mine produkter, som jeg får. Så er der noget, en lille kapsel af det her produkt, der skal derover, og noget glas, der skal der, og noget andet der. Det er ikke særlig gennemskueligt. Overhovedet ikke. Nej. Og noget af det værste, jeg også engang hørte, det var, at alt det der, man står og sorterer, det blander de hele sammen, når de kommer ud på forbrændingen. Ja, der er nogle ting der. Wow, der tror jeg nok jeg lige lavede den der. Op med øjenbrynene. Ej, er det rigtigt? Ja. Men det er det vist ikke længere. Nej, der er sket nogle ting. De har forstyr på det. Det skal bare være nemt at forstå. Og så skal det være, så synes vi jo også bare, at det skal oplyses noget mere, alle de tiltag, folk gør sig. Fordi der findes virksomheder, som ikke kun tænker på at tjene penge, som har et andet formål, som dig for eksempel. Og det tror jeg bare, der kommer flere og flere af, fordi folk også finder ud af, hvis jeg brugt hele mit liv på at tjene penge, kun med det formål, hvad så, hvis jeg mistede dem lige pludselig? Ja. Hvad fanden var det så, jeg brugte mit liv på? Så er det waste. Er det ikke så værdifuldt? Nej. Og det er derfor, værdierne bliver nødt til at være med i det, vi foretager os. Ja. Ellers så er det så usikkert et grundlag. Usikkert grundlag. Ja. Og det er også derfor, at jeg er virkelig glad for, at jeg endelig har fundet ud af, sådan, jamen, det handler om for mig, det er, hvordan kan jeg hjælpe folk op at stå igen? Altså en god start. Yeah. Monday, ny begyndelse, hver dag. Yeah. Stå op, gør nogle gode ting for dig selv. Få nu gjort de ting, du holder af. Yeah. Og det er fint nok, hvis det bare er en lille bitte detalje om morgenen. Bare gør det. Yeah. Så har du i hvert fald den, du kan hænge din hat på. Yeah. Om det er at ræse sin seng. Om det er at få løbet den der tur.
Om det er lige at trække vejret et øjeblik og tænde en aromalampe og komme ind i sanserne frem for at være i tankerne hele tiden. Det er jo de der små detaljer, der udgør vores liv. Ja, og værdien af det. Ja. Det er virkelig rigtigt. Ja, men det er sejt. Det er også fordi, det er så nemt at lade sig rive med, når man ser Løvens Hule eller et eller andet andet, hvor man er sådan, wow, jeg kan tjene mange flere penge, hvis jeg bare bestiller det her hjem fra Kina og lige syde Monday på. Ja, men hvad giver det mig? Det giver mig måske nogle penge, men dem kan jeg hurtigt miste igen, eller der kan opstå noget med varerne. Altså nu har jeg jo produceret mange ting, og der kan fandme ske meget lort i sådan en proces. Ja. Er det svært at undgå? Ja, det er det. Fordi ting kan gå i stykker, eller komme fugt i tøjet, og så kommer det frem og er helt muggent. Altså, der kan ske alt muligt, som man ikke er herre over. Og vi ved jo alle sammen, altså, så kom corona, nu er der krig. Jeg synes faktisk også, sådan nogle der store ydre omstændigheder, som man ikke selv er herre over, det er også nogle gange det, der kan få en til at vende sig endnu mere ind i sin kerne og virkelig finde ud af, jeg kan ikke styre, om der kommer krig. Jeg kan ikke styre, at der er krig. Men jeg kan i hvert fald sørge for, at det, jeg bruger min tid på, min frihed til, at det giver mig værdi. Og at hver eneste dag er mit liv. Altså, jeg lever mit liv ikke bare for at opnå en masse mål. Men fordi at jeg nyder den her rejse, det er at være i live. Og så synes jeg bare, at det er en velsignelse, at jeg kan arbejde også med de ting, som virker for mig. At jeg kan dele ud. Det kan jeg godt forstå. Så ligegyldigt hvor fuldstændig rabundus og konkurs jeg kan ende med at gå, så ved jeg da i hvert fald, at jeg skabte det ud fra kærlighed. Og at alle de mennesker, jeg har hjulpet på min vej, det kan ingen tage fra os. Selvom at man kan tage penge og frihed i form af krig eller corona fra os, så har vi i hvert fald det med os. Det er rigtigt. Det synes jeg er meget, meget fint. Og jeg tror ærligt talt, at dem, der driver virksomheder, der ikke har fundet ind til de værdier, det behøver ikke være de samme som mine overhovedet, men i hvert fald noget, der er dybere end bare at tjene penge. Så det tror jeg simpelthen bare bliver... Jeg tror ikke, det kan holde. Ikke i den her verden, vi lever i nu. Det er for usikkert. Og selv når man så tjener mange penge, så er man stadig også bange for, hvornår kan det holde længe. Altså, det er ikke der, vi skal rationalisere. Vi skal mærke efter, om den proces, vi er midt i, om den giver mening. Men jeg synes, det er meget imponerende, fordi man kan mærke, at det, du siger nu, og hele dit værdisæt, det gennemstrømmer virksomheden. Og man kan se det i produkterne. Det er så gennemført. Og det synes jeg kan noget. Det kan rigtig, rigtig meget. Tak. Ja, og der ligger så mange tanker og overvejelser bag hvert eneste produkt, du udkommer med. Tak. Det synes jeg er en virkelig fin måde at gøre det på. Tak. Ja. Jeg tror også bare, at jeg gider ikke at lave noget, som andre laver, eller sådan, som der allerede findes. Det giver jo ingen mening. Jeg vil jo gøre det på min måde, hvad jeg synes, der mangler og har brug for. Så det kan ikke være anderledes, end at det selvfølgelig også er noget, der hænger sammen med mit mindset og alting, ikke? Altså, det er ligesom derfor, jeg gør det. Ja, så enkelt er det. Ja, sådan er det bare. Ja. Og er det noget, nu er Monday Bliss kommet for at blive? Ja, det synes jeg. Ja. Altså, jeg ved det ikke, altså, jeg kan ikke forestille mig, hvad der skulle gøre, at jeg ikke længere vil have den her virksomhed. Jeg elsker at skabe, og jeg synes hele tiden, jeg dukker nye idéer op. Og det er fandme svært ikke bare at lave dem alle sammen, fordi det vil jeg ønske, jeg kunne, men det koster jo også noget at sætte nye produktioner i gang. Men så handler det også om at komme back to min core og virkelig vide, det handler om at få en god start på dagen. Så det kan være så mange ting, og det behøver ikke altid koste en ny produktion. Nu har jeg startet en løbeklub for eksempel. Det er fandme en god start på dagen, skulle jeg til at sige. Og det er også derfor, jeg kommer i løbetøj. Jeg har jo lige været afsted selv ude at løbe, og det er så vildt, hvad så lidt kan gøre. At man rent faktisk opper sig
og gøre noget, man ikke lige orker faktisk. Altså, der er sjældent, jeg vågner op og tænker, nu vil jeg bare ud og løbe. Det er hårdt. Det gør ondt. Man bliver glad. Ja, det er min skitteben, og jeg kan mærke min krop. Og, men det er så givende. Og man kommer ud i naturen, og man får set noget lys, inden man skal ind og sidde og arbejde måske en lang dag. Altså, det er i hvert fald en ting, som jeg også lige måtte se mig selv i øjnene. Jeg vil give folk en god start på dagen. Ja, så skal vi sgu løbe. Ikke? Det. Så det er ikke nødvendigvis bare et nyt produkt. Nej. Det er det her, det handler om samværet. Og allerede, jeg har kun afholdt 2. Og der var 20 med nummer 2 gang. Okay. Og 2 af dem gik hjem og spiste morgenmad sammen. Wow. Der aldrig har mødt hinanden før. Nej, hvor er det vildt. Fordi de bare fandt ud af, at vi 2 ved det samme, og vi kan hjælpe hinanden. Og det er jo... Altså, så giver det mening. Det gør det. Så giver det så mening. Når folk, som interesserer sig for det, jeg gør, kan finde hinanden og støtte hinanden, så har jeg gjort min chance på en eller anden måde, føler jeg. Det er virkelig sejt. Og der er jo mange måder at være bæredygtig på. Og det er da virkelig social bæredygtighed. Det gør du meget af. Social bæredygtighed. Bringer noget godt til andre mennesker og bringer dem sammen i dine initiativer. Og... Der er mange måder at gøre det på. Der er nemlig så mange, og det er også bare... Det er nok også den, når du siger, at Monday er kommet for at blive. Ja, fordi altså, om det så ender med, at jeg ikke producerer så mange ting længere, så har jeg stadig den ånd med i alt, hvad jeg laver. Og det er ligesom den gode start. Man kan altid starte forfra. Man kan altid prøve igen. Man kan altid rejse sig op, når man er faldet. Det er ligesom den mentalitet, som jeg selv er båret af. Og det vil alt resten af livet. Altså, så længe jeg lever, kan jeg ikke slippe den drivkraft og den energi, jeg har selv. Og den vil jeg aldrig nogensinde holde op med at dele. Fordi det er ligesom bare det, der er mit kald. Så om det lige er produktion af ting, eller hvad det ender med, det kan jeg selvfølgelig ikke sige med sikkerhed, men jeg kan sige, at essensen, den er der. Den er der. Ja, den er der. Og man kan mærke den. Det er godt. Det kan man. Ej, men det er sejt. Det er på mange måder altså et forbillede jo. Fordi du gør der nogle initiativer, men det er så sjovt, at du startede snakken ud med at sige, at jamen, jeg gør faktisk ikke så meget, og jeg tænker ikke over det, men du gør mange ting. Og det siger jo også noget om dit værdisæt, at det så ikke er så bevidst, at du sætter dig ned ved skrivebordet og siger, hvordan bliver jeg bæredygtig? Ja, men ved du hvad jeg tror det er? Nej. Det er, at jeg er ikke beregnende. Jeg er ikke beregnende, fordi jeg for det første ikke særlig god til at regne. Det kender jeg godt. Det er jeg virkelig ikke. Jeg er dårlig til tal. Og jeg er også... det er også derfor, det der forretning der, det er sådan, det går som det går, ikke? Man kan få noget hjælp heldigvis. Det kan man nemlig, så lad dem ordne det. Det ordner de. Ja, lige præcis. Men jeg er bare ikke god til at regne ting ud, og jeg er heller ikke så interesseret i det, fordi jeg føler lidt, at min autenticitet forsvinder, hvis jeg skal sidde der og kalkulere, om jeg gør det ene eller det andet. Og det er ligesom faktisk en ny indsigt, jeg fik. Jeg var med i Mathias Helds radioprogram, hvor vi snakkede om det der med, om jeg savnede at være skuespiller. Og det gør jeg bare overhovedet ikke. Det gør du bare slet ikke. 0. Fordi at man skal være god til at huske udenad, og man skal ikke egentlig improvisere alt for meget, fordi så kan det ikke klippe sammen. Nej. Og derfor er jeg ikke god til det, for det er ligesom det, der er min kvalitet. Det er, at jeg er meget nærværende egentlig, når jeg er sammen med folk, og jeg er virkelig impulsiv, og jeg siger ting meget ærligt. Fordi at jeg faktisk bare ikke dur til andet. Altså, jeg er ikke god til at lyve. Jeg kan slet ikke lyve. Og jeg er heller ikke god til netop at det der kalkulerende. Så hvis jeg skulle sidde rigtig og tænke over, okay, nu laver jeg min vare på den her måde, eller markedsfører dem kun med det her for øje, med bæredygtighed, så vil det være kun en del af sandheden, eller jeg vil i hvert fald låst fast i, at det kun var det, der var omdrejningspunktet, som bare ikke er. Det er det bare ikke. Nej. Så jeg kan ikke gøre det anderledes, end hvad jeg gør. Nej. Så skal du heller ikke. Og det er også derfor nogle gange, jeg tænker, jeg tror, det ville være svært for mig at få en investor. Fordi at de vil jo have deres take på det, og så må de sikkert være bedre til tal og kalkulere og sådan noget end mig. Og så vil det lige pludselig bare være helt svært for mig at gøre det, som
som jeg er bedst til. Man skal i hvert fald have en helt bestemt investor, der giver mig rådigheden til det, og som tager sig af det andet, uden at trumfe. Ja, fordi så vil det nok gå lidt ud over dit værdisæt, og det er jo ligesom kernen i det hele. Ja. Det går jo heller ikke. Nej. Nej. Så lad os håbe, at nu har det i hvert fald gået indtil videre. Jeg har haft Monday siden 2020. Ja. Det er 4 år. Og lavet et godt overskud sidste år. Eller i hvert fald en stor omsætning. Ja. Men nu har jeg købt mange flere varer. Ja. Og jeg synes jo, det er jo min investering. Ja. Og jeg elsker virkelig at udvide og få ting til at ske. Ja. Det er jeg vild med. Så det er jo også bare en leg for mig. Det er også fedt, at ens arbejde er en leg. Ja. Og når man så oven i købet kan gøre noget godt. Ja, men det fandme også en uhyggelig leg nogle gange. Når man lige pludselig får nogle regninger, man ikke havde regnet med, og så er man sådan der, hvordan får jeg betalt det her? Ja, dem kan man ikke lige sådan skyde væk. Nej, men der er jeg også heldig, at jeg tjener penge som influencer ved siden af. Ja. Så jeg kan lige hjælpe min anden virksomhed lidt en gang imellem. Ikke? Det og det er jo derfor, jeg også har startet det, for det er næsten min egen investor. Ja. Altså, det er ligesom det, der har gjort det muligt, fordi det er jo meget, meget få virkelig nystartede virksomheder, der kan få lov at lege. Det er det. Ja. Uden at skulle dele det hele med nogle andre, som så kan give pengene og bestemme en masse også. Ikke? Så altså, jeg er meget... Det er så sejt, fordi det har jeg også tænkt på det der. Men så når du så har den mulighed, som ikke alle har, så bruger du den alligevel til at skabe noget godt for andre, og også for kloden. Ja. Det synes jeg, du gør. Tak. Og det er dejligt, at der er sådan nogen, der gider at gøre det. Ja. Og så er det igen, jeg skaber det ikke sådan af bæredygtig hensyn, men jeg skaber det nogle værktøjer, som kan få folk til at få en god start på deres dag eller liv, eller whatever man nu er, hvor man står, ikke? Jo. Og så kommer de andre ting i anden række, men er også vigtige. Det synes jeg er meget, meget fint. Og ærligt. Ja. Men det er igen det der, jeg kan ikke lyve. Nej. Jeg røver hammerende dårligt til det. Ja. Jeg afslører mig selv. Men det er jo super rart for dine kunder. Ja. At så ved man ligesom, at man kan regne med det. Ja. Man ved, hvad man får, og det er noget ordentligt. Ja. Og hvis ikke det er, så får man en ny. Det er også sådan, jamen jeg har det sådan med min, altså jeg er jo one-man band. Ja. Jeg har nogen til at sende for mig, men det er mig, der tager mig af kundeservice også, ikke? Okay. Så derfor, hvis folk har et eller andet problem med mine ting, så er det jo ikke værre, end at jeg så sender en ny, eller de får en discount eller et eller andet, fordi igen, ja, det kunne være fedt at tjene nogle penge på det her, men det handler mest af alt også om at hjælpe andre. Yeah. Hvis ikke jeg gør det, så synes jeg ikke, så giver det ikke mening for mig. Nej. Hvis jeg bare sådan, haha, så tjente jeg lige de penge, og der var en rise i eller noget, men det kan jeg ikke tage mig af. Det kan jeg godt. Det skal jeg. Sådan. Ja. Det også skal være i orden. Jamen, jeg synes virkelig, at det er nogle fine værdier, og jeg synes, det er en meget interessant virksomhed, du kører. Tak for det. På et virkelig, virkelig fint grundlag. Tak. Ja, glæder os meget til at følge med. Tak for det. Jeg håber, jeg kan imponere og gøre nogle gode ting. Det synes jeg allerede, du gør. Det håber jeg, at der er mange andre, der også synes. Tusind tak. Tak for nu. Tak for nu. Hej.